så skal vi også til at spise det. Vi skal spise det, ikke? Ja. Jeg vil gerne spise den. Må jeg lige gøre sådan en sandur så? Kaffe? Jeg synes ikke, det er varmt. Ja. Mit æg skal også være med. Ja, du kan bare dit æg finde dit lille æg. Det er det. Nu var jeg allerede begyndt at skrælle det, så... Den første, den som aldrig salt ud på. Ja, den første tapper der aldrig salt og peber på. Det smager rigtig godt, det vi spiser. Ja. Er det blodkræft? Det ved jeg ikke lige fra. Ja, det er Ikke? Så den her ligger her mellem os. Så tager vi bare sådan her. Så kan du bare se noget på siden her fra Louise. Det var bare lidt smart, fordi jeg der er ikke lige vores sandpølse og den peberpølse. Hvorfor putter du peber? Fordi det smager godt. Jamen, du hældte lige peber derude. Det var ikke sådan vildt. Nej, den er ikke blevet godt. Ja, okay. Hvis jeg så god peber. Den første, den tager man altid bare med i barske. Og det er en æggeblomme. Jeg ved ikke, I kan se den. Nej, det er ikke. Lidt saltreserver. Nu kan de godt se, at jeg kan ikke. Jo, det kan. Se, og så skal man altså lige salt og peber. En lille kakibåden. Hvad det var? Brænd bare i om. Det gør det også lidt meget. Og jeg har ret godt ud der. Har I nogensinde smagt sådan en dejlig æg før? I til maver. Peber og... Det er så en hund. Sådan noget konjak og sådan noget. Nu er der også stået. Han vil hjælpe på mig. Nej, det er handy. 2 sekunder, jeg skal have en glas vand. Hvad? Støvler. Hej, hej. Emma, kom op og spis dit af. Eller du ikke vil have. Din lille lusseben. Jamen, jeg spiser 4 af mit æg. Du er alligevel også noget lidt længere. Tager man lige et stykke ude.
Kom måske ikke lige så godt for mig. Okay, kom med den her pensel. Ja, kom med den her pensel op til det glas. Pensel? Ja, op på enden. Hvor? Den står i et glas op på enden. Så er det bare en lille tak for det. Skal jeg gå ud der? Kan jeg gå med ud? Kan jeg? Nej, så sidder det lige her. Vi lugter ikke dør. Det tager jeg med. Nej. Hvorfor? Okay, det tager rigtig lang tid. Vi spiser bare det første æg her. Og så slutter vi den, så går vi over til den næste æg. Det tager nemlig rigtig lang tid, det her. Hvad var vi nummer 2? Nej, skidt. Men vi stopper den efter den her. Hvad? Spis den med op. Og der er en åbning til det værelse. Okay, det er mærkeligt, det ikke er. Den er blevet mindre at være lidt sjov. Ja, og så smuldrer det sådan, kan du se. Det har jeg i hvert fald gjort for mig. Kunne du egentlig ikke tage noget mere vand til mig? Hvad laver du? Men det her er en rigtig dejlig, frisk morgentid. Og vi er kraftet med det. Vi er faktisk lidt friskere nu. Og vi skal også ud senere. Måske vi har det sjovt derude. Jeg ved jeg aldrig. Det skal være. For vi skal nok have det sjovt. Så vi ses i næste kapitel, vi skal lave. Kun lige nu der er I jo færdige med vores sag. Eller vi mangler ikke. Men vi ses. Hej. Hej hej. Kan I have det godt derude?
Og like nu. Like. Og kommenter og abonnere. Men kun kommenter, hvis det er gode kommentarer. I vil kommentere med. Kom nu. Får aldrig likes. Vi har slet ikke fået nogen. Kom nu. Bye bye. Kus morgen.